Mit navn er Charlotte Schmidt. Jeg driver Schmidt Revision med en flok engagerede medarbejdere. Vi er beliggende på Lombyvej i Odin Havn Park. Vi ved også i Schmidt Revision, at relationer er vigtige. Så derfor har vi igen i år valgt at holde vores nytårskur. Revisionsfaget har været i en rivende udvikling. Fra jeg startede, hvor den primære funktion for revisorer var at lægge to og to sammen og få det til at give fire, er verden i dag helt, helt anderledes. Vores kompetencer skal nu dække rådgivning, alt omkring teknik, som også er nogle kompetencer, som bliver efterspurgt hos revisorer. Derfor har jeg i dag en flok engagerede medarbejdere. Alle med fokus på de områder, som er vigtige. Jeg har medarbejdere, som er gode til rådgivning. Jeg har medarbejdere, som er gode til alt omkring teknik, indscanning og alle mulige regnskabsprogrammer, som er tilgængelige på nettet. Så til alle vores kunder og samarbejdspartnere, rigtig godt nytår, og vi glæder os til det kommende år.